Wow. Det var fantastisk at opleve en revolution faktisk i den families møde med sygehuset. Og moren var meget sød og generøs og fortalte om, at det simpelthen havde været en fuldstændig ændring af deres liv i forhold til at mestre at leve med den sygdom, som pigen har. At fra det tidligere har været et mareridt, når de skulle afsted til undersøgelse, og efter og under, til at, nå, men det er måske ikke så farligt endda, og måske er klokken der. Så hun var jo simpelthen taknemmelig ud over alle grænser, og gummitud var jo, ja, men det er jo sådan, man lige ved at begynde at tude, fordi det er bare så ægte og så ærligt, kontant at føle, at her har man virkelig gjort en forskel. En gang om ugen løfter hospitalsklovnen Gummitud sine rekvisitter ud af bilen foran Aabenraa sygehus. Siden 2005 har hun haft sin faste gang på sygehuset. Hun er en ud af de i alt 30 uddannede professionelle hospitalsklovne, der i dag arbejder på sygehuse flere steder i Danmark. I civil hedder Gummitud Susanne Huse med adresse på Knasledvej i Vojens. Hendes baggrund er alsidig. Hun er uddannet lægesekretær, har studeret teologi ved Københavns Universitet, taget organisteksamen og studeret kunst og deltaget i kunstudstillinger flere steder i landsdelen. I 2004 fik hun certifikat som professionel hospitalsklovn. Om hvad der fik hende til at supplere sine øvrige uddannelser med uddannelsen til hospitalskloven, fortæller Susanne Huse. Det er mange ting. Det er den, hvad skal man sige, den teologiske del. At vide noget om liv og død, sagt på den måde. Det er 25 års erfaring som præstekone også, som jo også handler om liv og død og lidt ind imellem. Og så er det den musikalske del, den musiske side, som dybest set også handler om liv og død, hvor jeg pludselig så muligheden for, at man kunne kombinere de to dimensioner, om jeg så må sige, og putte den ind i den samme funktion. Så man har den musikalske del
i selve udtrykket, men det, der ligger bag, det er den mere teologiske del, den menneskelige del. Ja. Kunne du tænke dig noget at drikke? Ja, det vil jeg da gerne have. Et glas vand. Et glas vand? Ja, det vil være dejligt. Vi skal ikke have en martini her. Jo, gin og tonic ville være godt. En gin og tonic? Ja, det kunne være, det ville hjælpe lidt på. Jamen, det gør den nemlig. Og den er lige til at køre på. Ja. Jeg laver den sådan lige sådan. Det er godt. Med skal det være? Med citron? Ja. Lang stråle eller kort stråle? Kort. Kort stråle. En gin og tonic. Det var gin. Så skal vi have tonic. Blev du våd? Nej. Det kan man ellers godt lide. Man kan lige få vasket sine poter her. Tak, det var skønt. Prøv lige, om den er god nok. Det er den. Er det god? Ja. Ikke for stærk? Nej, overhovedet ikke. Den er lige plads. Fint. Det hjælper at være bengal som udgangspunkt. Og så hænger det sammen med, at jeg ikke har levet noget liv, som gik på en lige vej. Der har været mange op- og nedture, hvor man så på sin krop får lov at mærke, hvad er det egentlig, der er det væsentlige, når vi skærer ind til benet. Og så er det en stor portion stædighed, som gør, at jeg siger, glæden, det er simpelthen det vigtigste potentiale, hvis vi skal overleve i den verden lige nu, som absolut ikke ser særlig fornøjelig ud. Det er slet ikke. Skal vi have, hvad skal vi have? Pomfri, du bliver blomst. Blomst. Smager. En blomst. En blomst? Ja, så laver vi sådan en. En slags blomst. Værsgo, Andreas. Skal vi have noget rødmælk? Ja, skal du. Sten, du kan blive ind. Har du taget billeder med af dig selv? Ja, en masse sammen. Hold op. Er det hele albumet? Nej, der er blevet skudt på stykker, tror jeg. Okay, det er 3, tror jeg. De store. Ja. Er der en stor dreng? Jamen, det er det. Sten, hvad skal vi vælge til råden? Hvad tror du, om den er? Ja, det kan sikkert godt bruges. Hvilken farve tror du, den er, Andreas? Grøn. Grøn? Tror du, den er grøn? Eller lilla? Tror du, den er grøn? Det tror jeg nemlig mere på. Jeg tror meget mere på noget lilla noget. Ja, det er nemlig rigtigt. Skal vi tage en tur til Andreas? Ja. Sådan. Hvis klovnerollen ikke var der, hvis jeg kom som Susanne, som den forholdsvis pæne midaldrende kvinde, ind på sygehuset, ind på stuen og sagde goddag, jeg hedder Susanne, jeg kommer lige forbi, jeg vil gerne fortælle, at jeg synes, at vi skal prøve at bevare glæden, selvom mennesker ligger i sorg og i smerte og bekymring. Jeg mener, så kan det nok være, at folk vil sige, ja, det er godt med dig, søster, men find lige et andet sted at gå hen. Og der er det eventyrlige, fantastiske ved klovnerollen, at den største lov, som ellers rammer os hurtigst, når vi bogstaveligt talt stikker næsen frem, det er janteloven. Og janteloven kan næsten ikke ramme, fordi der er ikke nogen, der kan komme og sige, helt ærligt, hvem er det lige, du tror, du er? Ja, det kan de godt, men det siger jeg selv, når jeg kommer. Der kommer et fuldstændig umuligt halvfaste lavnsris og siger, jeg ved ikke noget om nogen ting, men jeg synes, skal vi ikke bare lige et eller andet? Og det fornemmeste, allerfornemmeste er, at man behøver ikke gøre noget som helst. Signalværdien er stor. 99% lyser op i et smil og siger, hallo, hej, dag med dig. Så er der 1%, som bliver meget forskrækket eller et eller andet, og som melder fra på forhånd. Og det er fint, det skal de have lov til. Jeg skal nok lade være i fred. Hej, Susanne.